har vi så Frans. 74 år og trippelhug. Kom så, Frans, jeg tror på dig. Ja, de står der i venteposition. Ja. Ja, det er godt, Frans. Nu skal vi se, om vi får dem. Nu må vi fandme se til det genav, det her. Ja. Ja, jeg tager den fat igen. Ja, den tager lige. Ja, det er godt. Ja. Okay. Ja. Men det er du jo også, Frans. Ja. Jeg tror på dig. Ja, det håber vi da, at vi får noget op. Ja, lad os se. Der er i hvert fald, nu har du i hvert fald fået 3 fisk samtidig, Frans. Ja. Man skal ikke presse dem for hårdt. Nej. Du skal jo tage det roligt. Du skal nyde det. Du har ventet et helt år på det her, Frans. Det har jeg gjort, ja. Sidste gang, der blæste det jo 17 af. Ja, det var forfærdeligt. Så nu... Det var også de andre, der kom jo. Den sidste kom de jo heller ikke. Ja, du skal bare tage det roligt. Du har jo 2 stående i venteposition. Ja. Nu løber den igen til. Jamen, vi får her, så ikke af Frans. Jeg er helt lam i armen. Ja. Vi har 2 laks i båden, og vi har stadig tredje på. Det var jo en god start, Frans. Ja, det skal jeg love. Ja, for i går var der jo ikke rigtig noget at høre der. Nå, men det der i går jo, ikke? Altså, ja, det var i går. er det jo en ny dag, ikke? Ja, det er en god dag. Det var godt, jeg ventede et år. Det er også en ny dag, det. Vi er stadig ude på Frans med vores trippelhug. Der sidder en... hvad var det, du sagde, Frans? Udmattet. Hvis du døde af hjerteproblemer nu, så ville du dø lykkelig. Ja, så var det den bedste måde at dø på. Og så have sådan en fyr her i. Jeg ved ikke, om jeg kan løfte den. Flot er det i hvert fald. Ja, men Frans, han skal... Skål, Frans. Skål. Vil du have lidt af den? Nej, ellers tak. Jeg må ikke drikke. Men det var da lidt af en fight. En dejlig fight. Det var en fantastisk fight. Og den ville ikke op. Og det var med opbødelsen af mine sidste kræfter, den kom op. Og det var godt, den fik fint landet i nettet, må jeg sige. Jeg tror, det er en lille tiger, men det er en flot fisk i hvert fald. Ja, men det er en flot fisk. Ja, men Frans... Vi går efter den smor. Vi går efter den større. Det kan du ikke. Vi går efter den smor, den må være større. Det kan du ikke nå. Du kan ikke tage den, Frans. Nu er det livet, nu kan du. Ja, men så er du ikke med. Tak skal du have. Er den tung, der? Så. Ja. Leve og dø. Bornholm. Du laks, dejlige lakse. Bornholm. Her vil jeg leve og dø. Halløjsa. Ja. 74 år, og der ligger bare... Wow, mand. Halløj. Jamen, Frans. Ja. Du kan tage en fisk, så er det slut. Ja, sådan er så det. Så har vi fuld pot. Ja. Men der er jo en ny dag i morgen. Ja, i morgen er det en ny dag. Ja, det er godt. Ja.